sjoveste ting, det er nok, at man er sammen med veninderne. Jeg synes, det gode ved at spille håndbold, det er sammenholdet i sporten, og at man altid har nogen at komme til, og det ikke er en alene sport. Det bedste ved at spille håndbold er, at man får lov at lege med en bold. At det er en holdsport, det der med, at man ikke er alene om ting, og man bliver bakket op. Og det bedste ved at spille håndbold, det er, at man får mange flere venner. Til stævner og hytteture og nethåndbold. Og man får et godt fællesskab. En klub, der sådan arbejder meget på tværs af holdene, og vi laver mange arrangementer sammen, og kommer også ud af hallen og spiller på strandhåndbold eller spiller volleyball og sådan noget. Der er et rigtig godt socialt fællesskab, og man står aldrig alene. Vi har egentlig tænkt meget over, at vi gerne vil lave noget, hvor man laver noget på tværs af holdet, og at man får et godt sammenhold i ungdomsafdelingen. Så vi har mange forskellige arrangementer i løbet af sæsonen, hvor vi laver noget på tværs. Det kan være en hyttetur i opstarten, det kan være nogle juleafslutninger, der er noget nathåndbold, hvor de træner hele natten. Der er målmandstræning for målmændene, hvor de træner på tværs af årgangene. Og så slutter vi typisk sæsonen af med at tage til påskestævne, og så laver vi en afslutning hernede for alle de unger. Så det er meget bygget på, at drengene og pigerne skal lave noget sammen, og man skal lave noget på tværs af årgangene.